Nå. Det er da også hårdt, hvis man skal have gæster næsten hver dag. Ja. Skal han kom i går, der var de lige i gang hele banden her med at huge og knurre og gød og det. Og simpelthen. Fyld med ham lige. Kig op. Hva? Percy. Tungen stikker lige ud. Tak.